med dig. Jeg sidder lige og roder med en Final Cut Pro tutorial til min engelske YouTube-kanal, TechDrone Media. Og jeg har brug for at øve mig lidt, så jeg tænkte, hvorfor laver jeg ikke en, som jeg kan dele med dig? Før vi går i gang, skal jeg lige sige, at Final Cut jo bestemt ikke er gratis. Så jeg mener, det koster omkring 2500 kroner. Men alt, hvad jeg viser i den her video, det kan du prøve gennem en gratis 30-dages version, som jeg linker til i beskrivelsen herunder. På den måde, så kan du selv finde ud af, om det er noget for dig. Det, som jeg kan sige, det er, at Final Cut virker helt fantastisk, selv på helt gamle Macs. Så jeg tror faktisk, du vil synes om det. Det her, det er standardbrugerfladen på Final Cut, når du åbner det første gang. Og her i venstre side, der har du din bibliotekstruktur. I midtersektionen her, der kan du importere medier. Det kan du gøre fra SD-kort eller fra en harddisk. I midten her, der kan du se på det videoklip og gennemspille det videoklip, som du arbejder på. Og i højre side her, der har du noget, der hedder inspektoren. Og inspektoren, den viser alle mulige tekniske informationer omkring det klip, du arbejder på. Og du vil også være i stand til at gøre forskellige ting ved din klip. Men det kigger vi på senere. Hernede i bunden, der har du din magnetiske tidslinje. Og det er her, du bygger dit projekt eller din video. Hele den magnetiske tidslinje er i virkeligheden den video, du ender op med at lave, når du renderer den ud til sidst. Hvis du ikke har hørt ordet rendering før, så betyder det bare, at man gemmer sit projekt i en fil, som så kan bruges uden for Final Cut. Det første, vi skal starte med, det er, at vi skal starte med vores database eller vores samling af filer heroppe. Den hedder Untitled, når du starter programmet, og du kan enten kan du vælge at give den et nyt navn, video, editering, sådan der, eller du kunne vælge at gå herop i filsektionen og lave en helt ny. Så går ind her, så kan man så sige video editering nummer 2. Så på den måde, så har jeg to samlinger af videoer. Den her, den vil vi så ikke bruge lige nu, så den fjerner vi lige igen. Sådan der. Så på den måde, nu har jeg lavet et arkiv, hvor alle mine videofiler, inklusive den færdige video, kommer til at ligge. Okay. Det næste, vi så skal, det er, at vi skal have nogle råoptagelser inde i vores bibliotek, så vi kan starte med at begynde at arbejde på en video. Og som I sikkert ved, så er jeg jo rigtig tosset med slottet, så selvfølgelig har jeg jo forberedt nogle optagelser, som vi kan bruge til den her vejledning. Så lad os få dem hivet ind i biblioteket. Jeg starter med at importere min media ved at trykke på Import Media-knappen her. Og nu har jeg adgang til min biblioteksstruktur, jeg har adgang til min harddisk på min iMac, men optagelserne de ligger lige nu på et eksternt drev på en ekstern harddisk, jeg har tilsluttet computeren. Og det ligger her under Video Editing Tutorials, så klikker jeg på den. Og herinde har jeg nogle optagelser fra Frederiksborg Slot. Og jeg har tre filer, som jeg vil bruge i dag. Og det smarte er, at hvis jeg klikker på en af filerne, så kan jeg simpelthen se, hvad den indeholder. Og jeg kan også afspille den. På den måde, så kan jeg nemt se, hvad der er i de filer, som jeg har tænkt mig at importere. Og i det her tilfælde, der har jeg tænkt mig at importere alle tre. Og lige før jeg gør det, så vil jeg godt lige snakke om den her side af importvinduet, eller importeringsvinduet. Her kan jeg netop bestemme, hvor mine filer de skal gå hen. Og lige i det her tilfælde, så vil jeg gerne have, at de går ind i den 7. april 2019, som er det bibliotek, vi lige har oprettet, eller underfolder i det bibliotek, vi lige har oprettet. Jeg vælger altid at kopiere mine filer til biblioteket, og det er super smart, fordi hvis jeg vælger på et eller andet tidspunkt at flytte mit projekt, inklusive filer, til en anden computer, så har jeg det hele samlet et sted. Herudover så rører jeg ikke ved noget af det andet her, andet end at jeg sørger for, at den lukker vinduet, når den starter med at importere. Jeg har valgt alle tre filer nu, og nu trykker jeg på knappen Import All, og så vil filerne blive importeret i mit bibliotek. Og det, som I vil se, som er super smart, det er, at man faktisk allerede nu kan begynde at arbejde med filerne. Selvom den er i gang med at importere, så er Final Cut simpelthen hurtig. Det er et super hurtigt stykke software, så du har ikke noget ventetid på at komme i gang med de forskellige ting. Så nu har jeg importeret tre videofiler, som jeg kan arbejde videre med i mit projekt. Og som I kan se lige nu, så er klippet, det passer ikke rigtigt til det her vindue, så jeg kan i virkeligheden lave lidt om på størrelsen af vinduet, hvis det er det, jeg vil. Jeg kan også gå ind her og vælge fit, sådan så det passer til vinduet. Så nu har jeg importeret tre klip til mit bibliotek.
Og det, jeg kan gøre nu, det er, at jeg kan klikke på et af klippene her, så kan jeg faktisk se, hvad det er igen, hvad de indeholder, og jeg kan starte med at begynde at arbejde med dem. Det, jeg bliver nødt til at gøre nu, det er, at jeg bliver nødt til at slå lydsporet fra på alle tre, for ellers går de ind og ødelægger den her vejledning. Og det gør jeg ved at markere alle tre her, og det er selvfølgelig ikke noget, I får brug for, men det er nok noget, I vil være glade for. Og det, jeg gør, det er, at jeg går herover i højre side over i inspektoren, og så klikker jeg på højtalerikonet heroppe, og så får jeg al information omkring lyddelen for klippene. Og det, jeg kan gøre her, det er, at jeg kan simpelthen slå lyden fra, så der ikke er lyd på klippene, sådan som det er lige nu. Så lige nu kan jeg køre frem og tilbage her i de forskellige klip. Okay, det næste vi så skal gøre, det er, at vi skal starte med at lave et projekt. Så jeg trykker på projektknappen hernede, og så får jeg det her vindue op. Og der kan jeg kan jo vælge at kalde den her for en prøvefilm. Jeg skal give den en titel. Jeg vil gerne have, at selve den færdige video, den ligger i samme bibliotek som min råoptagelser. Det behøver man nødvendigvis at vælge, men lige nu er det smart. Jeg vælger, fordi videoen er til YouTube, at lave den i 1080p. Og jeg vælger, at det skal være 25 billeder i sekundet, som er PAL-opløsningen, som videoerne er optaget i. Det er sådan set det eneste, jeg piller ved her, og så trykker jeg OK, og så får jeg en tom tidslinje hernede under, hvor jeg kan starte med at bygge mit videoprojekt. Efter jeg har trykket OK, så kan I se, at filmen den bliver arkiveret her. Så det vil sige, at jeg vil altid kunne finde den ind under mit videoediteringsprojekt, og så vil den hedde prøvefilm. Jeg kan have flere videofiler liggende herinde under, hvis jeg nu har lyst til at dele de samme optagelser eller bruge de samme optagelser i flere videoprojekter. Så det er super smart. Nu skal vi have nogle klip ind på vores tidslinje. Og en af de ting, som jeg har fundet ud af, som er rigtig smart at bruge, det er genveje. Det vil gøre din arbejdsproces væsentligt hurtigere, end at sidde og klikke rundt med musen. Okay, så lad os vælge det første klip til vores tidslinje. Vi starter med at vælge det klip, hvorfra vi vil vælge en del af det. Vi vil selvfølgelig ikke have det hele, for mange gange så har man optaget meget mere, end hvad vi har brug for. Så det første, jeg har lyst til at gøre, det er at se mit klip igennem for at finde ud af, hvilken del af det, som jeg vil bruge. Og det starter jeg med at bruge tastaturkombinationen J, K og L til. Hvis jeg trykker på L, så spoler jeg frem i mit klip. Hvis jeg trykker på K, så stopper jeg. Hvis jeg trykker på J, så spoler jeg tilbage i mit klip. Så stop, K, L, så kører jeg fremad. Jeg kan også gå direkte til at køre tilbage ved at trykke på J. Så på den måde så kan jeg rigtig simpelt sidde og køre frem og tilbage i mit videoklip, for på den måde at finde ud af, hvilken del af klippet jeg gerne vil have. Og nu ser det jo ret pænt ud med den her redningskrans her, så lad os starte her. Hvis det her, hvor jeg vil have mit klip til at starte, lad os sige, det er der. Det er et rigtig godt sted at starte. Så trykker jeg på I for at indikere, her er min start på klippet. Og det I kan se nu, det er, at der kommer en gul kasse rundt om klippet, der hvor, som starter der, hvor jeg trykker på I. Så hvis jeg nu kører fremad med L igen, så vi kører videre her, vi kører hen til slottet her, bum. Der kommer en fin lampe her, som vi godt vil have med. Så venter vi lige på kameraet, det kører op. Sådan der. Det ser rigtig godt ud. Så vil sige, at her vil jeg stoppe mit klip. Og den måde, jeg indikerer, at nu er klippet stoppet, det gør jeg ved at trykke på O. Så nu kan vi se, at nu har jeg en gul kasse, der går fra der, hvor jeg starter, til der, hvor jeg slutter. Den måde, som jeg nu får det her klip ned på tidslinjen på, det gør jeg ved at trykke på tastaturet på E, og så hopper klippet ned på tidslinjen. Som I kan se nu, så har jeg mit klip, det ligger her nede på tidslinjen. Og så kan jeg arbejde videre med det der. Nu bliver det en ret kedelig film, hvis der kun er et klip i her. Så lad os lige prøve at gentage processen her, og så gå ind her og så sige, jamen vi vil egentlig gerne have noget, hvor jeg kører her. Så igen, så finder jeg ud af, hvor skal jeg starte henne. Det kan jeg gøre med min kombination af J og L. Så jeg skal måske lige rundt om hjørnet her, så jeg spoler lige frem til rundt om hjørnet her. Sådan der. Der kan jeg se redningskransen dernede, så jeg siger, okay. Jeg vil gerne starte mit klip her, så jeg trykker på I. Og så kører jeg videre, og jeg kan... Og det vil sige, nu har jeg min redningskrans der. Så stopper jeg med K, og så trykker jeg O for at indikere, at det er hertil, jeg vil have klippet. Og igen trykker jeg på E for at få den til at hoppe ned på tidslinjen. Lad os lige snuppe et klip mere fra det sidste råklip.
Og her vil vi gerne have noget med den her bro, der kommer lidt længere hen. Så lad os så prøve at kigge herfra. Så der går noget med nogle mennesker der. Så kan jeg sige, okay, jeg vil gerne have den her del med. Så jeg trykker O, for at det er der, jeg vil slutte. Og så spoler jeg tilbage til der, hvor jeg vil have klippet til at starte. Fuldstændig man til, hvordan vi gjorde det med de to foregående klip. Sådan der. Og igen trykker jeg på E for at få det til at hoppe ned på tidslinjen. Så nu har jeg tre klip i min tidslinje, og det ser selvfølgelig lidt mærkeligt ud, at de er skubbet helt herovre i det ene hjørne, men der har vi en funktion under den her kamerarulle her. Så jeg trykker på den, så har jeg mulighed for at modificere min tidslinje. Det vil sige, at jeg kan gøre min tidslinje højere, hvis jeg vil have mulighed for at bedre kunne se, hvad der foregår. Jeg har mulighed for at modificere, hvordan den skal se ud. Her, hvis jeg synes, det er bedre. Jeg kan godt lide den her, specielt når man har et lydspor med, er det rigtig godt, for det er den nederste del af klippet, hvis der er lydsporet. Det har vi så ikke lige her. Jeg kan også strække den ind og ud her. Så på den måde så gør jeg klippene længere. Så hvis vi lige prøver at spole hen her, så får det til at fylde skærmen nogenlunde. Sådan der. Det der tror jeg er passende. Lidt smule mindre. Sådan der. Så har jeg mine tre klip her. Og nu nævnte jeg jo ordet magnetisk tidslinje. Og hvad betyder det egentlig? Jamen det betyder rent faktisk, at jeg kan flytte rundt i min tidslinje, uden at have sorte huller eller mellemrum, hvor der ingen video er. Så hvis jeg tager et klip her og flytter det hen i starten her, jamen så tilpasser tidslinjen sig fuldstændig automatisk og lukker alle de huller, der måtte være imellem det. Så det hænger stadigvæk sammen som en hel video, som det er lige nu. Og det er super smart, fordi det gør, at man skal ikke tænke så meget over, at man efterlader mellemrum, som så ender som sorte dele i den færdige video. Så nu prøver vi så at se her. Lad os så prøve at vise jer lidt, hvad man kan ved at arbejde med den her tidslinje. Vi har en lidt uheldig situation her, kan I se. Den kamera, det wobbler lidt rundt her. Det ville have været lækkert, hvis den bare kunne have gået direkte op til toppen her. Så den del af videoen vil vi gerne have ud. Og det gør vi her ved at sige, okay, så siger vi, det kunne for eksempel være her. Og til det formål, der har jeg nogle forskellige værktøjer herovre. Jeg kan trimme, jeg kan gøre forskellige ting, men det, som jeg har fundet ud af, virker rigtig godt, det er Blade Toolet, som er sådan et klippeværktøj. Og du kan enten gå ind her og vælge det med musen, men du kan også vælge at bruge tastaturkombinationen B, så får du sådan et barberblad, som gør, at du kan komme ind og klikke et bestemt sted her. Så hvis jeg nu trykker på tidslinjen her med mit Blade Tool, så kan du se, så skærer den ligesom hul i tidslinjen. Og så kan jeg så køre videre, og igen så virker min kombination af J, L og K her til at køre frem og tilbage i videoen. Så jeg har den her, og så se, nu kommer den tilbage der igen. Så nu begynder den at køre opad. Så jeg tænker, det vil være godt at prøve at klippe her. Så nu har jeg en sektion af tidslinjen, som jeg i virkeligheden ikke ønsker. Og den kan jeg så vælge ved at gå tilbage og bruge tastaturkombinationen A, eller vælge Select. Ja, så hvis jeg trykker A, så går jeg tilbage og får min mus, og det vil sige, så kan jeg vælge den sektion, som jeg vil fjerne fra tidslinjen. Og der trykker jeg simpelthen bare på backspace, bum, så forsvinder den ud af tidslinjen, og så lukker den automatisk hullet. Så det, der så sker nu, det er, at nu har jeg en overgang her, som man kan altid diskutere, om den lige skulle have været en lille smule mere skarp her. Men det smarte ved det her, det er, at jeg kan faktisk justere på klippene direkte ved at hive dem. Jeg kan hive dem kortere og længere her, så jeg kan tune den her overgang, sådan det ser ud her. Sådan her. Kører jeg herhen til, siger okay, dertil, sådan der. Så lad os se, om det ikke ser en lille smule bedre ud. Sådan der. Ja, okay. Den er en lille smule hård, den her overgang, men det giver jeg en idé om, at man kan fjerne dele af tidslinjen relativt simpelt ved at klippe det ud. Og den magnetiske tidslinje, den lukker automatisk efterfølgende. Så nu har jeg klippet min tidslinje, og den er jeg super glad for og tilfreds med. Sådan som det er nu. Men jeg vil måske gerne have en overgang, der var en lille smule mere elegant end det, som vi har her. Og den måde, jeg kan gøre det på en rigtig nem måde, det er, at jeg markerer det her klip, og så trykker jeg på Command T, og så smider Final Cut en automatisk overgang ind.
Lige nu smed den ene i hver sin ende af klippet, og i det her tilfælde vil jeg kun have den ene. Så den måde, jeg får den her, den bæreste væk, det er simpelthen bare ved at markere den, og igen tryk på backspace, så går den væk. Denne overgang, det er sådan en standard opløsning, så det vil sige, den, den fader det ene klip over i det andet. Så det ser meget, meget elegant ud. Så jeg prøver at afspille det for jer, så I kan se, hvordan det ser ud. Sådan der. Virkelig nice. Og meget simpelt at få den her effekt. Der kommer en hel del overgange med Final Cut standard, og de ligger herover i de her menuer, som du kan se herover. Der er den her kryds-ting. Den viser forskellige overgange, som kan bruges. Og den måde, som man bruger sådan en overgang på, det er ret simpelt. For det første, så kan man bare køre hen over her, ligesom for at få en idé om, at man kan ligesom altså køre musen hen over den overgang, som du vil kigge på, og så du får en idé om, hvordan virker den egentlig. Og når man så siger, okay, den her, den ser rigtig fin ud, den kunne jeg godt tænke mig, den giver noget lens flare, så trykker man med musen, og så trækker man den simpelthen over i den overgang, hvor man gerne vil have den til at være. Så nu har jeg min overgang lagt ind her. Hvis jeg kører stille og roligt med L her henover, så kan du se, så får jeg en lens flare. Jeg har altid diskuteret, om det her det er den overgang, man vil bruge i det her tilfælde. Det var det nok ikke. Jeg tror måske i virkeligheden, at den her over... jeg tænker, den vil jeg altså ikke have. Okay, det var ikke den rigtige. Så jeg vil gerne fjerne den igen, så jeg markerer den, og så trykker jeg på backspace, og så forsvinder den igen. Så kan vi tage den her i stedet for. Den her, der giver sådan en bloom. Den passer måske lidt bedre til stemningen her. Sådan der. Så lad os se, hvordan det kommer til at se ud. Sådan der. Så det er overgang. Herudover så har man en hel del effekter leveret med Final Cut som standard. Og hvis jeg skal vise jer, hvordan sådan en ser ud, så kan vi gå ind her. Der er en hel menu med forskellige effekter her, man kan bruge. Og jeg har et par ekstra installeret i forhold til, hvad der kommer standard, men der er faktisk rigtig mange ting med fra standard. Så jeg kan igen, så kan jeg køre hen over de her. Jeg kan markere mit klip her, så kan jeg køre hen over. Ja, så kan jeg simpelthen se, hvordan den her effekt vil se ud, hvis jeg putter den på. Så jeg lige skal vise, hvordan sådan en effekt den ser ud, når man sætter den på. Så kan man jo gå ind her, og så kan man sige, at der er noget med color. Lad os vælge en af de her color. Noget for det, de er ret nemme at se, når man putter dem på. Så jeg putter lige sådan en ovenpå her. Bum. Sådan der. Så har jeg puttet en color effekt på her. Det er ikke særlig pænt, så den kan vi fjerne igen. En af de ting, som jeg lige vil vise her, det er inspektoren igen. Inspektoren, den indeholder alle de informationer, som du gerne vil vide omkring klippet, og også hvad du har gjort ved det. Og nu når vi har puttet en effekt på her, så hvis jeg går ud her i kamerarullen her i starten, så kan du se, at selve effekten, den er vist heroppe, som en blok inde i inspektoren. Og hvis jeg nu vil fjerne den her effekt igen, så kan jeg enten fjerne den via menuen, eller men jeg kan også slå den til og fra her. Jeg kan også ændre på intensiteten af den, hvis jeg nu synes, okay, det var måske meget fint at have den lige en lille smule rød her, sådan der. Så jeg kan gå ind og gøre forskellige ting via inspektoren heroppe på de effekter, som jeg lægger på. Så det er ret smart. Hvis man vil af med det fuldstændig, alle sine effekter, så kan man gå herop, og så kan man sige remove effect. Og så får man effekten taget af. Se, den forsvandt også her fra inspektorvinduet. Så nu har vi lavet en tidslinje, som er klippet til, og den har nogle overgange. Så kunne det også godt være, at vi havde lyst til at få en titel på og noget tekst ind her. Og den måde, man gør det på, det er, at man trykker herop på det her lille ikon, hvor der står T. Så får man mulighed for at vælge et helt udvalg af titler, som man kan putte på sin video. Og der findes mange fede, men jeg vælger som regel altid en basistitel. Og det giver så sådan en bar, jeg kan trække ned oven på klippet her. Og den måde, det virker på, det er, at jeg kan forkorte teksten. Altså, den viser kun teksten så langt, som baren er. Så hvis jeg nu siger, at baren skal gå til halvdelen af klippet her, så når jeg kører frem i min video, så vil teksten den vil være synlig, indtil jeg passerer det gule mærke her, klippet, så forsvinder den. Det er muligt at modificere teksten, og så kan man give den en,
til Frederiksborg Slot. Sådan der. Man kan også vælge, at det skal være en anden font. Lad os sige, det er tilfældet, så ser det rigtig godt ud med sådan en eller anden. Jeg skal vælge sådan en. Det var måske lige vulgært nok. En Arial Black. Jeg kan stille lidt på størrelsen af den. Sådan der. Jeg kan faktisk også vælge at flytte den rundt. Sådan der. Så på den måde, så kan jeg modificere min tekst, så jeg får den til at se nøjagtigt ud, som den skal, eller som jeg har lyst til, den skal se ud. Jeg synes måske kun, den skal vare den første tredjedel af klippet. Så jeg trækker den bare hen til den længde, som jeg nu vil have den. Sådan der. Så nu er der Frederiksborg Slot. Bum. Og så kører den videre der. Hvis jeg trykker to gange på L, så spoler den faktisk dobbelt så stærkt. K for at stoppe den. Så tilbage igen. To gange på J, så kører den også dobbelt så stærkt. Så på den måde kan jeg hurtigt navigere frem og tilbage i min færdige video her. Ned under titelsektionen er der noget, der hedder generator. Hvis jeg klikker på den, så får jeg nogle forskellige muligheder. Prøv at forestille dig, at du gerne vil have noget, der ligger ned under din tekst. Du faktisk ikke, har ikke lyst til at se videoen bagved, men du vil gerne måske bruge det her gardin. Så hvis jeg nu vil have det her gardin som baggrund, hvor der så skal stå Frederiksborg Slot på toppen af det, så det næste, jeg gør, det er, at jeg trykker på Q, og så vil det hoppe ned på tidslinjen lige nøjagtigt der, hvor jeg, min markering den står. Så nu prøver jeg at trykke på Q, og så kan vi se, så hopper det her vindue eller gardin ned på tidslinjen. Og det er meget længere end det, vi har brug for. Så den måde, vi korter det op på, det er ved at trykke på B, så vi får vores barberblad. Og så kan vi klippe den del af, som vi ikke har brug for. Så vi vil kun have, at det går hertil. Den resterende del af det, jamen den, der kan jeg så gå tilbage og trykke A for Select. Så kan jeg vælge klippet, og så kan jeg trykke Backspace for at få det væk. Så nu har jeg kun en stump gardin, som jeg har brug for. Men jeg kan stadigvæk ikke se teksten, og det er fordi tidslinjen den virker på den måde, at man ser oppefra og ned. Og det, som er øverst, det er det, man ser først. Så jeg tager simpelthen bare min tekst nu her, og så flytter jeg den og lægger den ovenpå. Ja. Så nu har jeg en rigtig rækkefølge. Det vil sige, at jeg ser teksten først, gardinet, og så dækker den over den del af videoen, som vi ikke vil vise. Så lige nu så har vi en rigtig fin start på vores video. Sådan der. Og det kan man jo eksperimentere med på alle mulige og umulige måder for at, ligesom at generere et flot resultat. Man kan så diskutere, hvor flot det her resultat er, men princippet er det. Lad mig lige vise dig endnu en detalje ved den magnetiske tidslinje. Det er, hvis nu har jeg brugt tid på ligesom at sætte det her op. Det kan være meget mere komplekst end bare en overskrift og en generator, som er hægtet på et bestemt tidspunkt. Man kan bruge rigtig lang tid på at time de her forskellige ting. Så hvis jeg nu gerne vil flytte det her klip, så flytter jeg det bare. Og så følger det hele med, inklusive de ændringer, jeg har lavet på toppen her. Så det er virkelig, virkelig smart. Så lige flytte det tilbage igen. Nu røg overgangen her, og den kan jeg også bare flytte. Bare være simpelthen og flytte den med musen. Sådan der. Det næste, jeg vil vise, det er styrken af inspektoren. Hvordan man kan modificere de klip, som man arbejder med. Lad os nu sige, at vi drejer rundt her, og vi kører op mod broen her. Vi vil egentlig gerne zoome ind på de to piger, der går på broen her. Så det næste, jeg gør, det er, at jeg går tilbage til mit råklip her. Den sidste ting, jeg vil vise jer, inden vi laver den endelige video, det er, hvordan man kan bruge inspektoren til at modificere forskellige klip på ens tidslinje. Lad os nu sige, at de her to piger, der går her, vi gerne vil zoome ind på dem, når vi kører forbi. Se på det her tidspunkt, det vil være rigtig godt. Så gør jeg det, jeg går tilbage og finder mit råklip. Og jeg har allerede valgt tidsintervallet her, så jeg placerer lige min markør her i starten af klippet, og så trykker jeg på Q. Og så får jeg klippet til at hoppe ned på tidslinjen. På den måde så passer timingen fuldstændig mellem de to klip. Og det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne zoome, når jeg er her hvor hun drejer hovedet. Der. Og i stedet for at bruge mit klippetool, så kan jeg vælge bare med musen og trække klippet hen, sådan så det starter her. Sådan der. Og jeg vil gerne slutte mit zoom, når hun vender hovedet væk igen. Sådan der. Så jeg trækker slutningen af klippet hen. Så nu har jeg et klip her, hvor jeg gerne vil have en zoom-effekt. Og den måde, det fungerer på, det er, at jeg placerer min markering herhenover. Markerer klippet, og så går jeg op i inspektoren heroppe i højre hjørne. Og det, jeg kan gøre nu, fordi det er et 4K-klip, så kan jeg faktisk zoome relativt meget, uden at tage kvalitet.
Så vi giver den lige 200%. Bum, så kan vi se pigen der. Og jeg kan også vælge at flytte det lidt nedad, fordi hun har måske presset lidt meget op i toppen der. Så på den måde så har jeg modificeret klippet, og det passer ind i, i tidslinjen der. Så når jeg afspiller det her, så kan jeg se, zoomer den, og så kører vi videre. Så det er en måde at lave effekter på, og inspektoren herovre, jamen, man kan rigtig, rigtig mange ting. Man kunne også vælge lige at droppe en af de her fordefinerede effekter ovenpå, det skulle måske være sort-hvidt lige der, hvor vi kører forbi her. Som I kan se, så er der rigtig mange muligheder for at lave mange forskellige ting med Final Cut her. Og hvis vi for det eksempel siger, at det her det er den video, vi gerne vil have ud, og som vi er tilfreds med, så vil jeg normalt have lagt et lydspor på hernede under med noget musik, som var matchet op til det her. Men det kan vi dække i en separat vejledning, hvis det er noget, I gerne vil vide mere om. Jeg er så nået til det punkt nu, at jeg vil lave min video. Og den måde, som det virker på, det er, at jeg går herop i menuen her, og der kan jeg så vælge at generere min video til forskellige medier. Jeg kan faktisk rendere den direkte til Facebook, YouTube og Vimeo. Det er virkelig en lækker ting, hvor man sparer det der irriterende mellemstep, hvor man skal lave videoen og lægge den ned på sin harddisk og så uploade den via en browser. Så det er super smart, men for det her eksempel, der vælger jeg at lave det til harddisken i en 1080p udgave. Og igen, for hvis man trykker på dele-ikonet herop, så vælger vi Apple Devices 1080p. Så får jeg en dialog, hvor jeg kan gå ind her, og jeg kan ændre min titel, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan lave en lille beskrivelse, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan gå herind under settings. Den lige nu er sat default til Apple Devices. Jeg kunne vælge at sætte den til computer. Så betyder det, at filen den bliver lavet som en MP4-fil. Det gør så også, at størrelsen bliver faktisk næsten dobbelt så stor. Så lad os holde den som en Apple Device-fil. Man kan vælge, om den skal encodes hurtigt, eller om det er kvaliteten, der skal være i højsædet. Så lad os tage kvalitet. Og man kan selvfølgelig vælge ens opløsning. Og da vi har lavet projektet som et 1080p-projekt, så bliver den ikke meget større end det. Så er det bare at trykke del, og så vente på, at den er færdig med at rendere filen. Og man kan se, hvad der sker heroppe. Hvis man starter den heroppe, så kan man se, hvad der sker. Nu er det en relativt hurtig Mac, jeg sidder på, så det tager ikke ret lang tid for den at rendere en færdig fil af den størrelse. Så nu har den renderet den færdige video. Og hvis jeg går ned her, så har jeg lige en selection her. Prøv film. Hvis jeg så trykker her, så kan vi se den film, vi lige har lavet. Inklusiv alle de effekter og overgange og zoom-effekter, som blev en del af projektet. Det var det. Det var en hurtig gennemgang af Final Cut, som i hvert fald skulle få dig i gang med at arbejde med selve programmet. Du kan hente en gratis prøveversion gennem linket ned under, såvel som de filer, som jeg har brugt i eksemplet. Hvis du har nogle spørgsmål til Final Cut eller forslag til, hvordan jeg kan gøre det her bedre, så smid endelig en kommentar herunder, og så skal jeg nok vende tilbage. Tak for det, du fulgte med. Og husk, hvis jeg kan, så kan du også.